Den er klar som lovet. Det var det værd at skulle undvære den i tre lange dage. Jeg vil hellere bære den selv, Peter. Skal du ikke have din hat på? Nej, jeg vil have, at den skal være helt perfekt til i aften. Vi skal til åbningen af den nye kuppel på planetariet. Tak. Lad os skynde os hjem, før der sker noget med min perfekte, rene hat. Vi klarer det i god behold. Okay, Peter. Når jeg kommer tilbage, så tager vi direkte i planetariet. Så går du i bad. Der kommer fotografer, så jeg vil have, at du skal se ren og blød ud. Peter ville tage et bad, som han havde fået besked på. Det var virkelig en perfekt hat. Hvem ville ikke gerne lige prøve den? Peter ville så gerne have kompas til at se ham med den gule hat. Det ville kun tage et øjeblik. Så hatten flyve den her vej, men den forsvandt. Så var hatten hjemme igen og stadig perfekt. Næsten da. Peter fjernede den lille stum gren så forsigtigt, som en kirurg, der opererede på en gul hat, kunne gøre det. Okay, der var kun en lille bitte tråd at se. Ikke noget problem. Måske skulle han trække lidt hårdere. Eller måske skulle den klippes af. Peter havde bare lige glemt, at sidste gang han brugte sin saks, var da han skulle klippe sin sandwich med banan og jordbærmarmelade over. Det var kun en lille plet. Han skulle bare lige rense den. Den her stive børste fik grillen til at skinne som ny hver gang, og grillen blev mere snavset, end hatten var. Han havde måske skrubbet lidt for hårdt. Når jeg kommer tilbage, tager vi direkte i planetariet. Peter måtte gøre noget i en fart. Hej. Hvad kan jeg hjælpe med? Vil du gerne have en hat ligesom den her? Jeg har en helt magen til. Men det er jo præcis den samme.
Nå, så du vil have en gul hat. Aha. Okay. Ja, det er altså den eneste gule hat, vi har. Beklager. Gnocchi havde aldrig før set Peter så fortvivlet. Peter viste hende problemet. Men katte tror altid, at en finger, der bevæger sig, er en leg. De kan ikke gøre for det. Måske behøvede han ikke en ny gul hat. Måske havde han bare brug for noget, der mindede om en gul hat. Hunsen prøvede at være ligeglad med, hvad det var, Peter havde gang i. Han prøvede virkelig. Men han måtte bare vide det. Hvad kunne blive en god hat? Samme farve. Helt perfekt. Hunsen ville gerne se, hvad det var, Peter havde gang i. Men nu kunne han slet ingenting se. God farve. Alt for blød. Ikke blød, men for spids. Perfekt. Hvis han ville være manden med den drøbende gule posehat. Manden med den gule ispindepyramide. Hat. Manden med den gule og puslige hat. Peter indså, at uanset hvilken hat han lavede, så ville det aldrig være mandens gule hat. Hullet så ikke så slemt ud, når der var gul papir på indersiden. Nu vidste han det. Han behøvede ikke en ny hat. Han skulle bare lappe hullet. Det så godt ud med papiret. Men noget materiale, der var lidt blødere, ville være endnu bedre. Måske en gul sok? Peter, har hunden lige været forbi for at få et bad, eller et af vores håndklæder ved at løbe hjemmefra? Peter, hvor er min hat? Gnocchi, du må ikke røre min rene hat. Den skal være helt perfekt til i aften. Peter, hvorfor har min hat en hale? Og et hul? Peter kunne ikke begribe, hvorfor han dog ikke havde tænkt på det. Se, den er fin. Okay, vi må afsted. Har du været i bad? Hatten er lavet, jakkesættet er renset, og aben er ren.
Jeg synes bare, der er noget, vi har glemt. Peter elskede synet og duften af at være på landet. Smagen på landet var nu også ret god. Især smagen af Rankins hjemmelavede honning. Er du klar til at prøve årets første glas honning, Peter? Jeg har lavet en pose med hjemmelavet brød, du kan spise med honningen. Velbekomme. Hvis der var noget, Peter bedre kunne lide end den søde honning, så var det at spise den på nybagt brød. Men den her bi vil ikke lade ham nyde sin mad i fred. Hvor fløj den mon hen? Hvad kunne være mere interessant end brød og honning? Peter undrede sig over, hvordan en blomst kunne bevæge sig, når der ingen vind var. At flyve fra blomst til blomst var slet ikke så interessant som en sandwich med honning. Hvem ville være så tarvelig at tage en abe-sandwich? En bjørn. Peter havde aldrig før set en rigtig levende bjørn gå rundt her. Bien kom tilbage. Det vil nok gerne være venner. Jamen, bien troede måske, at du ville gøre den noget, Peter. De stikker kun for at beskytte sig selv. Så, sid du lidt her med is på fingrene, så bliver den god igen. Nå, vil du have cornflakes igen? Det har du jo lige spist til morgenmad. Nej, Peter. Det var en bi, der stak dig. Du er ikke blevet bidt af en bjørn. Desuden er der ikke nogen, der har set en bjørn her i skovene de sidste 20 år. Men Peter var sikker på, at han havde set en rigtig bjørn. Hej så, Peter! Bill vidste altid så meget. Måske vidste han noget om bjørnen. Den var nu meget god, Peter. Men ved du godt, at der ikke er nogen, der har set en bjørn her de sidste 30 år? Peter lod bierne være, men hvorfor kunne de ikke lade ham være? Det er bare en honningbi, Peter. Hey, de flyver over i min have. Wow, hvornår har de lavet den? Jeg må få de bier til at forsvinde. Jeg vil ikke have, at de skal stikke mine kaniner. Peter? Peter? Det er sådan en dejlig dag, Peter. Hvorfor er du ikke udenfor? Kom, hjælp mig med at vande blomsterne. De blomstrer lige nu. Se. Du er bange for at blive stukket igen, hva'? Jeg skal over til herfra Rankins. Måske skulle du gå med. De kan garanteret hjælpe. Hmm?
Hej igen, Peter. Det er os her, fru Rankins. Hold da op. Er det det bistik, vi har hørt om? Det er hans første. Og nu er han lidt bange for bier. Det kan jeg da godt forstå. Det er derfor, du vil kunne lide det her. Ta-da! Når du har den her på, kan bierne ikke stikke dig. Vil du se noget rigtig fint? Så se der. Du skal ikke være bange. Vi er beskyttet. Peter, har du nogensinde tænkt over, hvorfor bier kan lide at kravle ind i farvestrålende blomster? De samler nektar. Du kan gå tættere på og se. Når bierne samler nektar, kommer der et fint stof, der hedder blomsterstøv på deres ben, og det overfører de så fra blomst til blomst. Så kommer der flere blomster i fremtiden. Her i bistaden bliver nektaren så til biernes forråd af mad. Kan du gætte, hvad det hedder, Peter? Honning, Peter. Den samme honning, som du kan lide på brødet. Bierne laver mere, end de kan spise. Det er derfra, vi får det. Her er en krukke mere. Værsgo. Peter var forbløffet over, at noget, der smagte så godt, kom fra noget, han havde været bange for. Han vil gerne sige tak. Ikke for tæt på, Peter. Bierne bliver sure, hvis man forstyrrer deres bistad. Jeg bliver her for at hjælpe med bistaderne. Jeg kommer snart hjem. Jeg har fundet ud af, hvordan vi kan flytte bikuben. Det her er min hjemmelavede dragt mod bierne. Maksimal beskyttelse. Kom! Jeg hopper op på det her bræt og sætter mudderkagerne afsted. De slår bikuben løs. Den falder ned i spanden. Og så kan jeg give den til herr Rankins. Tja, det er ikke den rigtige måde at flytte en bikube på. Men jeg må gøre det hurtigt, inden kaninerne bliver stukket. Peter vidste, at Bills plan ville gøre bierne sure. Du ved da godt, hvordan man fjerner en bikube rigtigt. Lad os få kaninerne flyttet i sikkerhed og ringe efter professionel hjælp. Skulle vi ikke?